Halløj, og velkommen til Laserbeam i Fortnite. Han har fået et skin, og det er sådan et Byggemand Bob skin-agtigt noget her. Han har flere styles, men den anden kan jeg bedst lide. Og de der fisbriller, de er mega fede. Også okay, den der. De er faktisk okay. Jeg kan godt lide det, at han ikke er gået for meget all in på det. Det er sådan meget casual. I like it. Så det har jeg købt. Jeg har også købt. Jeg købte det hele faktisk. Jeg købte bundlet også. Emoten, den er ikke lige så stor fan af. Den er fin nok. Men vi spiller sammen med Sagi og Noffen. Og vi gør det først i noget trio, og så prøver vi lige det her Floris Lava bagefter. Og det gik også meget godt. Vi spiller en del, så jeg klipper nok en del af det fra, men ja. Yeah. Let's go to the video. Den kan du også lige lave. Ej, den. Ja, okay, det går op i røven på mig, den der. Ej, okay, det går med. Ej, det vi stopper lige der nu. Jeg er bare her og spiser en donut. Eller hvad det er det ikke engang? Hvad er det for noget, jeg spiser? Det ved jeg ikke. Det ligner en, hvad hedder det, en pie på den tærten? Tærten? Ja, det er nok. Jeg får det ind, jeg tager det pickaxe. Jamen det er derfor, jeg bruger, der er en anden style til den, sagde jeg. Prøv at se, det er mega smart. Kan man lige... Pickaxen? Ja. Så sådan noget. Åh. Oh. Håber vi dør til. Det er vel. Nej. Kønner, hjælp! Jamen, jeg har kun sniper, jeg skal lige... Få en SMG, det er ikke noget. Du kan da bygge. Du har masser af match, jo. Ja, ja, men jeg bygger også, men der er et røvhul, der løber efter mig. Ja, jeg kan det. Men jeg har medkit. Gå ud og tage ham, det er free kill. Den tæller! Kan jeg få et våben? Ja, du kan få her, SMG her. Støv, så jeg kan få en anden pickaxe. Det synes jeg, det er en dårlig attitude, det der, Saki. Jeg har knocket en kønne. Okay, men jeg kommer tilbage. Du skal ikke løbe. Jeg er på vej til at score reboot, men jeg kommer. En nugget. Han er død. En mere, kunne. Eller var det der... Nej, der er en mere. Edited. Der er en mere. Ja, han er hernede med mig. Very low. Very low. Nice. Det gør godt over mig. Han pusher også bare uden skjold. Hvad fanden laver han? Der gør han. Der er sådan en lort en der. Jeg ved ikke, om du så, hvor mange cones jeg satte derovre i panik. Nej, jeg var lidt tændt. Jeg håber, at det ikke. Wow, okay. Haderhold. Ja, det må man nok sige. Det var ikke. Skal du nu, hvis jeg tager den? Ja, så skal jeg hurtigt. Skrrr! Altså, det er et perfekt outfit til det, når man sidder i sådan en bil her. En crack. Nok. Hvad fanden er den? Hvor er den nede? Slå. Ja, han er, der er en bag den der. Der er en snipe dernede. Det er en af sådan en sniper. Fedt. Nej, der er en mere hernede. Det der med til damage, det er lige meget. Ja. Vi looter lige, for vi rydder nu. Det kan jeg godt lide. Jeg tænker, jeg er en plan. Ja. Ah, fuck noget lort. Jeg sagde til mig selv, hvis der var et medkit i den her, så skulle jeg spise det. Håber det smager godt, så. Det skal du ikke lyve over for dig selv. Jamen, det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Oh my god. En ting er at lyve over for andre, du finder aldrig ud af det. Man lyver for sig selv. Og det er sat med. Prøvede du lige for mig til at få et kæmpe chok-chak, eller hvad? Yep. Det var også lige ved at lykkes. Har de sådan en hele kanon der? Ja, der er de der to der, der snakker sig, de havde for lige med. Som så snakkede også. Jeg ved ikke, om man deres ven også. Så de havde nok ikke. Deres ven havde heller ikke samme skin. Han var lige lidt sejere end de to. Ja. Tænker vi er på samme hold, så er samme skin. Det er det, nu finder også lige lidt sejere. godt set, Kønne. Ja. Altså, nogen skriver, at når man lander ind i den, så får du 48 skjold. Men jeg ved ikke, om det passer. Jeg tester det. Wait, what? Kan vi teste? Vi kan godt teste. Jeg ser et kæmpe skame. Hvor man får 48 skjold. What the heck? Oh my god, yes! Men så går man bare direkte ned. Ah, okay. Jeg skal bare hvorfor 48? Det er da meget mærkeligt. Vi skal op igen. Hvorfor 48? I hvert fald, at den skyder en i en bestemt retning, i stedet for at man bare falder lige ned. Ja. Jeg skriver lige en vred mail. Gør det. Dear Epic. Det går ikke, at du skal sige en vred mail med kære.
This was not epic. Kind regards. Nufi boy. Nogle gange synes jeg, der er lidt delay, når man tager våben frem, så jeg tror nogle gange, det er andre, jeg hører. Jeg sniger rundt her. Kenya. Der slog jeg sgu lige kontrol af mig til. Der er SMG'en. Og der. Vent for. Nok en ene. Der er to. Nej. Han kan læse. Okay, hvad sker der for mit plume lige nu? Det er voldsomt. Controller player. Ja, åbenbart. Wow. Hvorfor bygger han? Du skulle til at skælde dig ud, fordi han bygger kønne. Det er også træls, at jeg får ham til at bygge, synes jeg. Det er en anden sted. Jeg gider meget ham her. En crack. Jeg kan ikke finde ud af at bruge det der, lort. En, der er... Ja. En lille low her. Jeg kan ikke ramme ham. Nice. Sød. Lidt low. Ja, her. Men hvorfor er han skin stadig på den her? Han er lidt hvid. Ja, han er ikke, når han er hvid. Nok. En mere. Kom Black Knight. Jeg er sådan lige ved siden af mig, what the hell. Jeg har et medkit. Medkit? Jeg har kastet det. Det er lort. Jeg kastede det for langt. Det er rigtig lort. Jamen, jeg henter det. I will be your hero, baby! Han tog det fra os. Han tog det! Travis! Hvorfor skal du pege mig in the ass? Ja, jeg skulle godt i gang, du. Kæft, der er fisk. Ej, så det er ikke at pege mig in the ass. Det er... Det er at rydde op med tungen. Der er ikke rigtig nogen mats. Dårlige looter. Hvad kaldte hun lige der? Dårlige looter. Dårlige looter. Taber. Også det. Det på engelsk. Så tak, Norfen. Du har alle dage været så sød imod mig. Selv thank you, som man siger på engelsk. Good old self. Enigma, det er pænt meget. Det var pænt meget AI de sidste. Ja, det var nok lidt anti-Klaus. Ja, lidt. Penis mig! Men jeg får da i den, og så kan jeg ikke engang rigtig bruge nogen. Den hænger lidt forkert, den hænger på dine hænder. Det går, du skal have endnu en operation, så. Nej, det var det, jeg ville have den. Nå, okay. Hvor meget, kan man få den for 700 kalorier? Og den koster 600, tror jeg. Shit, vi behøver ikke engang forsørge Nufi. Nej. Kasse den. I have BP. They grow up so very fast. Men ham der lige har været lidt langsom til at få den, han... Jeg håber for fanden ikke, men han er... Nufi... Nufi! Ej, men... Altså... Nufi! Jeg synes, du skal rest mig først, inden jeg dør her. Jeg synes, jeg nader mig selv. Nej, kan jeg slå den? Fuck! Det er ikke min kunde, det der. Hvad, drenge? Skal vi ned og bål her? What the fuck? Hvorfor er det hende? Oh my god. Wait, tænder det ikke? Tænder det? Okay. Jeg fisker bare for under liv, tænker jeg. Okay, så kommer farmanden nu her. Daddy. Daddy, han er lige forsinket, fordi han hørte en kiste. Jeg har skjold til den. Daddy har lige fundet lidt skjold. Der er nogen bag mig! I en bil! Daddy, vi kommer! Han er bare ligeglad. Jeg sætter en dealer på jeres bil. Hvor lad? Den får ham. Ikke. Jeg når ikke op, men det er bedre sådan her. Bedre, at jeg er i sikkerhed. Jeg får ramt ham. Godt ramt. Er der gået ud? Et HP! Never end out. Float. Okay, han ramte før videre om det. Han smadrer mig med SMG der. Den anden burde være low. Jeg tror ikke, han er noget heal. Pas på nu, Fi! Han bouncer efter dig. Han skar en frem og skyld på. Altså. Ikke det. Nej, ikke ud i solen. Jeg kunne ikke finde min trap-knap! Jeg vil sætte en bouncer! Oh my god. Man, den er crashed. Han løber på ud i zonen. Kunne du være så venlig at være min daddy? Kan mig sagt ikke bare dele som chancen? Jeg skal ikke være en del af det.
What? Det er så mærkeligt. Dit backlink lidt bugget, som sådan var tre gange så stor, så stod den oven på dine skulder. Så mærkeligt det. Den var. Det her med Jesper er meget rigtig om. For den er han gav et win til. Kan du huske noget? Jeg kan huske, det var Brutus, men det er grim på ryggen. Kønne, hvis du vil vide, hvad vi snakker om, så må du bare følge med. Jamen, jeg har lige her til dag. Bare sig, at du vil larme. Det gør han også. Kæft, den rainbow glider ham, den ene. En sommerfugl. Ah, der, ja, det må jeg sige. 20 sekunder. Sæt den. Er du ikke? Oj. Perfekt. Men jeg føler det her meget nødvendigt. Jeg tror, jeg dør dog. Jeg kunne godt finde på at dø til det her. Kunne jeg godt finde på. Altså, du er ikke mere skjold tilbage. Du er pæn, Nufi. Jeg dør til AI's. Nufi. Jeg bliver nødt til at bruge min granater. Åh, helvede. Ja, vi skal over til sluptrokken så, hvis den er der. Det jeg blev lige snipet i hovedet. Står en der. Du kan kigge om der var en slip truck, så kommer der rent frem. Oh shit. Så har man lige en kobo op, hvis vi hører mig. Nice. Ja, kæft, jeg er god. Man lige en kage med. Ja, det husker du nok ikke. Ja. Du har ikke noget af. Nej, ja, godt nok ikke. Det tænker jeg godt, du kan finde ud af. Det er følgende opskrift. Ja. Yeah. Dumt som der, mand. Du har ikke haft hjemmekundskab. Jo, men anden gang, der brændte min komfur på. Nej, for helvede. Ja. Kæft, nogle briller vi har på alligevel. Ja. Fisbriller. Ja, det er sgu de hurtige. Det er det i hvert fald. Hvorfor, hvad køner du mig for? I have many mats. Jeg kan nå det længere frem end nu, fænke jeg, fordi jeg hedder forsøget. This is many fun. Enough. Oh shit! To mand på mig herovre. Det er væk nu. Ja, ham her, han er lort. Han skal bare dø. Han skal dø i en brand. Lige præcis, Saki. Han er one shot nu, ikke? Hey, mig. Og man får bare matchen hele tiden, eller? Ja. Det lå kun rundt med pickaxen. Hov, jeg knockede en. What? Bedfall. Det er faktisk nemt det med, at man løber hurtigt med PX. Vent, vi skal have det andet der, drop. Ja, vi skal også lige... Have. Ja, okay, lad os gøre det. Mate, nej, min ting skadede ikke noget. Min dealer. Jeg må ikke få noget. Nej, det må du ikke. Lurer en bait off. Der er jo en her. Skidt ud. Hvor meget skadede dealerne? 100. Oh, this is many pretty. Ja, det er faktisk. A whole new world. Der er... Begynder det at brænde noget? De har bare været longstrat alle sammen, men der ligger fisk hernede. Det kan være, vi kan få en. Man skal også være klar til at... Fuck, det er svært at ramme med dealerne. Nej, jeg blev fall... What? Jeg blev bare fyret ud over. Nå, jeg blev bare fall damage. Inden de baiter. Ja, nok ud. Nok ud to. Hvem var det der? Oh, det. Jeg er død her, gutter. Ja, hvis du bliver spiset, er du. Jeg mister min fisk. Jeg bliver shockwavet. Jeg kan have noget til 4, når de lander. Det går det lidt. Oh shit, der er nogen, der har en high skybase. Ja, C4. Jamen jeg fik den ene. Jeg prøver at burst. Jeg kommer til at gå under dem. Jeg har nakket en. Okay, nu er det eneste, jeg har fisk, en heal ting. Det kan følge godt være. Jeg tror, jeg fuckede mig selv op ved at gøre det, men... Okay, jo. Satan er stadig nogen, der er helt ej, så lander en på mig, mand. Vi fik fisk. Dang it. Jeg er død. Ja, han skader lidt alle sammen. Han shaker mig. En eller anden grund. Der er gået en. Og den fejl. Ja, den fejl. Han død. Ej, mate. Jeg kan godt være, at kønne siger, at det kun er os, men det er ikke kun os. Jeg er død. Ja, du blev første. Fuck. Det var ikke... Ja, det snakker vi ikke lige om, eller? Det var der sgu. Kønne, du sætter ikke en mur nu. Det gør jeg da. Han har fisken igen. Kom her. Jeg tørster hans mate. Bare kast mig, og så ramme ham. Det er bare ret vigtigt, du rammer. Nice. Jeg bruger den ikke. Vi gemmer den lige til en regnvæsdag. Jeg er taktisk klog spiller. Prøv at se, hvor jeg kastede den hen.
Nu er vi nå, for det kan jeg også se, det er ikke så godt. Jeg fik den. Jeg venter på PS-vejden også. Okay, jeg henter fisken. Fuck, det her det er også forvirrende jo. Fordi folk er så fucking hurtige. Hvor rammer det der ikke? Kom, det har en guldfisk. Jeg også. I do not like me. En her nede, så han ikke fik gønne slået, du. Hvor rammer det der ikke? Jeg har to fisk. Jeg ved ikke, om han har mere fisk, men jeg... Jamen, så er det bare med at ramme. Hvor rammer det der fucking frustrerende. Ja, men jeg ved ikke, om ikke rammer det der. Hvad fisk han ender med? Åh, du rammer. Han rammer det der ikke. Okay, ham der, han er væk. Hold op. Nå, okay, en. Åh, jeg skal komme til at shake, det er ikke mening. Jeg kom til at kaste min fisk på helvede til. Kæft, den rører langt. Ja, yeah, kan du forstå, hvorfor jeg kunne kaste min så langt, som jeg gjorde før? Ja, jeg tror også, min rører længere her. Så skal min fisk igen. Hvem rammer det der ikke? Hvad en hotflopper? Åh, nej. Han vil gå suicide. Ja, jeg går med her. Nu fik jeg godt, at vi lige skal bruge Riz. Hvad er du der? Endelig bært. Nå, vi kan have fallen. Forstå, han... Wow! Jeg blev sendt der. Han har to balloner på, så vil han. Jo. Jeg skal heale lidt snart. Hvad mener I? Ej, jeg vil... Hvad mener I? Hvad mener I? Hvad mener I? Og... Men det virker ikke til, at der er nogen, der er fisk. Nå, jeg har en, men... Ja, bare gem den, det er fint. Det er også det, jeg gør. Okay. Hvad nu rammer det i dag? Wait, der er et rutske dernede, jeg fik pickaxe. Ja, okay. Det kom jeg rigtig langt op i. Mit, det er bugget. Jeg kom ikke mere op. Kan jeg gå ind i den igen, kan du ikke det? Nej, den forsvandt med mig. Det må man sige. Nej, han fik mig. Han shaker. Du har fået et par bills igen. Jeg var galt, du sneak. Du har fået et par bills igen, men det er ikke mange. Jamen, det er det. Saver. Han grappler, han grappler, han grappler, han grappler. Oh. Åh, oh, grappler. Oh. Det er virkelig kaotisk. Han døde. 1v1. Der sendte du ham. Jamen, han har bounce effect. Jamen, jeg troede, at han måske er en røde i stormen. Oh, ja da! Ja da! Ej! Ej, han nåede det. Ej. Han er stadig skjold med en bitch. Oh, jeg holder ham ude! Ja da! Sådan, kønne! Godt spillet! Ja, det var... Det var vigtigt call, at du lige havde en grappler der, synes jeg. Kæft, det er kaotisk. det er vildt, du holder hovedet koldt i den der varmesakke. Det vil jeg sige. Ej, det må man sige. Ramme ham med klinger. Har du ikke stadig ballonger, sagde jeg? Nej, jeg har ikke nogen ballonger. Klinger skader ikke, eller hvad? Nå, men gjorde det, der ikke gjorde min kører heller ikke tidligere. Nej, men jeg har blevet ramt med en klinger i dag, så jeg ved ikke. Jeg har også ramt en på 100 klinger. Hvorfor er der stadig kortet Jeg blev sendt. Det okay, kort. Så jeg blev simpelthen skabet, fordi min klinger den ikke skadet. Det er fedt. Men jeg bliver match. Du er jo dårlig kønne. Jamen, man starter med 0-0-0, når man vil reboot. Det er ikke glemt. Der må du vente. Det bliver din tur. Så jeg forholder mig til det. Ej, over ikke. Hvad er det? Jo, hvorfor bugger min grab, der virker heller ikke? Altså, hvad er det okay, her? Vi vil gerne over til det airdrop der, ikke? No. Kan I se det her? Prøv at se, Nuffy. Jeg grabler. Klar? Du var sådan 2 meter fra. Ja, og rører bare direkte ned igen. Det virker ikke. Min ting virker ikke. Men der er kun 3 tilbage. What the fuck? What the fuck is going on? Det er nær. Okay, vi gik lige for de mest stacked games. Minus stack. Ja. Hvad er det værd med det der? det gav slet ikke noget fedt. Det han kommer ikke ind. Han B-hopper. Men hvad er det, han laver? Han laver stakken. Ja, ram ham i stedet på ballon. Jeg hiver ham op. Nej, der er en tilbage. Ej, what the fuck, der kan godt være, han grappler, men jeg hiver ham jo. Der må ikke få noget hiv på den der. Gerne vinder ham, ja. Jeg har lyst til bare at hoppe ind, men... Jeg hiver ham der. Oj. Ja, hives! Luffy har den. Gør det, Luffy ved ham. Jeg rammer den ikke. Satans, hvor er den hen? Han vinder ham her, det der helt vildt. Men ved du hvad? Det skal han da ikke have lov til. Nej, det skal han i hvert fald ikke. Kom her. Det er sådan en superheld, vi også kæmpede før. Men var det ham på spawner egentlig?
Det kan godt være. Ja, det kan godt være, han vil have advance. Jeg hiver ham med op nu. Der er ikke meget hiv over det der. Det gør jeg bare ikke, fordi... Kom her ud, mate. Tænk egentlig, var der meget sving. Ja, der er ikke mange mats. Han bruger en vormfast. Jeg må ikke spise det. Den der vil vinde så meget her. Nu ved du, du skal huske, du har... Ja, du har en bandage, hvis du kan gøre det, ikke? Jo. Nå jo. Bare lige nu dør. Det er bare gode tips med kønne her, så tænker jeg. Bare blive med at spise, men jeg drikker med igen. Kønne, du er et stort tro-tip, du har. Det er nemlig. Kom nu her, mate. Han B-hopper. Det er fuglen. Han har ikke blivet mat, tror jeg. Han brugte lige sin fisk. Hvor er den? Han er stadig nede på jorden. Jeg vi er så højt op, vi kan nå ham nu. Ja, nemlig. Det er fe her. Han da lige lov til at leve lidt mere. Han popper, det er fugen igen. Han er så... Om... Han er oppe nu, han ryger. Oj, noj, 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 noj. Satan. Der får han altså lige den der, fordi prøv så... Altså... Så giv dig op. Det synes jeg er tavligt, det der. Det... Der er mig lige hernede og en frokost. Nej, det kunne jeg også godt. Ja, det, den her ligger... Det er sådan... Jamen, du har aldrig nogensinde spist den frokost. Nej. Jamen altså, Laserbeam, han kunne også godt finde på alle andre folk. Så det må man godt. Det kunne han være. Jo, det er han. Den kont. Simpelthen.